Anker, dansk medborgare. Anmäld saknade Köpenhamn igår av Nathalie Anker, hennes fru. Du kommer att få en dansk kollega med dig. Sagan Norén. Jeg har hørt, hun er direkte uegnet til at være ved politiet. Det var dig, der satte Martin ind, var det ikke det? Vi har et retssystem. Man kan ikke sætte os udenfor det. Min mamma er. Jeg har ikke träffat henne på 20 år. Ja, om du ikke er interesseret, så kanskje din chef eller dine kollegor er det.